man undgår mangeltilstanden ved at øh, følge de anvisninger, der er inden for os med at tage de vitaminer og mineraler, som bliver anbefalet herfra. Øh, det er blandt andet noget med, at man skal have noget b øh, vitamin enten i tabletform resten af livet, eller som indsprøjtning hver tredje måned øh, livslangt. Øh, at man øh, sørger for, at det mad, man får, der er noget næring i. At man får sine proteiner via kosten, at man får sin kostfiber via noget groft rugbrød, så osv. At man sørger for at spise mange små måltider om dagen. Altså generelt følger de anbefalinger, der er herfra. Og dukker op til de her efterkontroller, som er på, på alias hamlet, hvor vi tager de her blodprøver, og hvor diætisten spørger ind til ens ens almen velbefindende. Har man tabt meget hår, for eksempel har man tabt sig rigtig hurtigt, så kan det være, at man får for lidt at spise. Så følger de anbefalinger, der er, og dukker op til de her kontroller, som man bliver indkaldt til.